Der er noget, jeg gerne vil snakke med om, fordi at der er sket lidt nyt her på det seneste. Blandt andet så har Gunner udgivet et nyt album. Jeg ved ikke, om du kan lide sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg kan lide det. Men i hvert fald, så er han et stort navn. Og derfor tænker jeg, at det er interessant, at han har udgivet et nyt album. Nu bliver jeg lige nødt til at slå op, hvad det egentlig hedder, for jeg har faktisk glemt det. Men anyway, Gunner, altså den her rapper, som jeg var en lille smule nervøs for, måske var blevet sådan lidt, hvad kan man sige, frosset ude af rap-gamet, frosset ude af rap-verden, fordi han jo er mistænkt for, eller beskyldt for, at have ved retten have bekræftet, at den her Young Thug styrede rap pladeselskab YSL, at det rent faktisk er en bande. Det skulle han have bekræftet ved retten, hvilket har fået mange til at beskylde ham for at være det, man med et nedsættende ord kalder for en snitch. Altså en, der sladrer om andre til myndighederne. Så jeg havde tænkt, at sådan en anklage, altså hvis hvad kan man sige, folk føler der meget vægt bag den, så er det jo typisk nærmest en dødserklæring for en rapper. Og grunden til at sige, at der skal være så meget vægt bag den, det er fordi bare det at sige snitch er ikke rigtig nok, hvis ikke der er en eller anden form for autenticitet bag det. For eksempel så var der mange år, hvor at Ja Rule han beskyldte 50 Cent for at være en snitch, og 50 Cents karriere den blomstrede altså samtidig med det, så det vil sige, det er ikke altid en dødserklæring. Det skal være sådan, at folk mener, det er autentisk, og lige i forhold til Gunner, der er et klip, hvor han bekræfter, at YSL ikke bare er et pladeselskab, men rent faktisk også er en bande. Det mener jeg, at det var det, der var på det klip, jeg så. Altså derfor så er der jo noget vægt bag det. Men jeg har endnu ikke set streamingtallene. Det bliver spændende at se streamingtallene for hans album, fordi at det kommer til at give sådan en indikation på, om hvad kan man sige, rap-verden, om rap-fans, rap-kulturen godt kan, hvad kan man sige, bakke op, supporte, dyrke en rapper, som nogen mener, som en del mener, er en snitch. Vi får se. Jeg har ingen mening om det. Jeg kender ikke så meget til. Altså det eneste, jeg tænker omkring det her YSL, og den sag, der er imod den, det er, at den ser farlig ud. Det ser ud som en, der potentielt kan knuse Young Thugs rap-karriere. Så det er ret alvorligt. Det, altså, man kan sige, det sker jo, mens det er mit indtryk, at Young Thug har haft en rigtig succesfuld karriere. Så det er ret vildt. Jeg husker, hvordan at Bobby Shmurda blev bragt fuldstændig i knæ, da han kom ind og sidde. Altså hans rap-karriere er jo fuldstændig forbi, og han var jo mega hot. Pun intended, da han, hvad er det nu det hedder, da han hittede, da han ligesom, hvad kan man sige, gjorde sin entré ind i den kommercielle rap-verden. Så det kan potentielt være ekstremt farligt for Young Thug, både hans karriere, men sådan set også hans liv. Altså hvis han kommer ind og sidder, så er det jo også hans liv, hans livskvalitet og så videre, folk omkring ham, som det kommer til at påvirke og præge, og hvis hvis endelig han holder, jamen, jeg ved ikke, hvad straffen så potentielt kan være, men jeg tænker, at når det er det amerikanske retsvæsen, jamen, så kan straffen jo godt være helt vildt voldsom. Altså, det kan være nogle virkelig lange fængselsstraffe. Så det ser farligt ud for Young Thug. Men anyway, Gunner, nyt album, One of One hedder det. Så tjek ud, hvis du er til
Gunner. En anden person, som også er, hvad kan man sige, under anklage, ikke for måske sigtelser, der er lige så alvorlige, men som også er meget alvorlige, faktisk, når de tænker over det. Så er de faktisk også meget alvorlige. Det er hip-hop talerøret Akademiks. DJ Akademiks. Han er for nylig blevet anklaget for at have begået voldtægt mod hans ekskæreste. Jeg mener, at hvad det nu der hendes hvad det nu der forklaring lyder på, at hun på et tidspunkt, hvor de ikke længere kom sammen, så var hun forbi og to af Akademiks venner, tror jeg, de seksuelt forulempede hende, og senere på dagen, der forulempede Akademiks så hende. Så det, altså, og det er jo sådan noget, hvor jeg i hvert fald tænker, at oven på MeToo og den slags, så kunne jeg tvivle på, at det er noget, der bliver, hvad kan man sige, tilgivet, hvis det er sådan, at DJ Akademiks bliver fundet skyldig. Så tænker jeg, at den her, som jo altså er en kæmpe stemme inden for rap, han er jo, hvad kan man sige, en af dem, som vi får vores nyheder fra, af mit indtryk, og en af dem, som har en masse viden omkring det, en masse insiderviden omkring alt muligt, hvad der foregår i hiphop-verdenen, hvad der foregår blandt rapper, hvad der foregår på gaden og så videre. Jeg opfatter det som om, at det ligesom er ham, og så er det DJ Flat, og så er det No Jumper og Adam 22, som ligesom er de største stemmer på YouTube, og dem man ligesom i høj grad får sine nyheder fra. Der er også Joe Budden, det som er podcast, men han er også en stor stemme. Men altså DJ Akademiks er måske en voldtægtsforbryder. Jeg tænker, hvis det er tilfældet, jamen så synes jeg, at det er fuldstændig på sin plads at boykotte ham, fordi at jeg har ingen respekt for folk, der seksuelt forulemper andre. Så også en alvorlig sag. Hvad er der ellers sket? Ja, det er mest oplagte i forhold til, hvad der ellers er sket. Det er jo det her med, at der er denne her meget betændte, meget giftige rap beef mellem Drake og Kendrick Lamar. Og nogen må måske sige Drake versus alle mulige, Rick Ross, etc. Men i hvert fald er den, hvad kan man sige, mest alvorlige fight for Drake, det er den her mellem ham og Kendrick Lamar, som jeg tror blev startet, da Drake og J. Cole lavede et nummer sammen, hvor J. Cole snakkede om, at der ligesom var de her, hvad kan man sige, 3 store rap-navne, og det ligesom var ham, og så var det Drake, og så var det Kendrick Lamar, og hvor til Kendrick Lamar på, jeg tror et nummer på et album af Future og Metro Booming, han hvad kan man sige, siger, der er ikke nogen big three, it's just big me, og ligesom på en eller anden måde, han lyder meget, hvad kan man kalde det, man kan kalde det fornærmet, han lyder meget som om, at det, han er slet ikke bryder sig om at blive nævnt i samme åndedrag som J. Cole, og overhovedet ikke Drake. Han bryder sig ikke om den, og han føler sig bedre end dem. Så det var, tror jeg, det der udløste den her rap beef. Og hvad der så er sket senere, jamen så har der jo været nogle numre frem og tilbage, men på det seneste så er det jeg tror Kendrick Lamar har lavet et nummer, der hedder This Is Us, jeg skal bare lige tjekke op på det, som ligesom virker som om det er the nail in the coffin, altså som virker som om, not like us, ja, som virker som om, at den altså den har gjort Drake måske sådan nærmest mundlam. Jeg ved ikke, om han egentlig svarede på den, og så Kendrick Lamar sendt endnu et diss tilbage, eller hvordan det var, men i hvert fald så virker det som om, at folk har indtryk af, at nu er Drake ligesom, hvad kan man sige, besejret. Han har måske ligesom indset, at han kan ikke vinde den her rap beef. Måske er det sådan mere damage control, der sådan skal i gang nu. I hvert fald så virker det som om folkestemningen
taler for, at Kendrick Lamar har vundet den her rap beef. Enten det, der er også nogle enkelte, der siger, at den her rap beef er åndssvag, den er for langt ude, den bliver for personlig, og er ikke nogen sejr for rapverdenen, gør ikke noget godt, men anyway, i hvert fald så er der rigtig mange, der dog de perspektiver til trods, mener, at Kendrick Lamar har vundet den her rap beef, og det, som der ligesom er sket, det er jo, at ikke bare har Kendrick Lamar leveret nogle meget giftige jabs mod Drake, nogle meget voldsomme beskyldninger, nogle meget hårdslående diss tracks. Den her This Is Us har vel slået en rekord for flest streaming på en dag for et rapnummer. Han har slået Drakes rekord. Og det er sådan blevet en club banger, så det vil sige, at de spiller den her, altså det her betændte diss tracks i natklubberne, hvor man så forestiller mig, ligesom kan se folk danse og sådan gå til den til et nummer, hvor Kendrick Lamar blandt andet siger certified lover boy, certified pedophile, altså jeg mener virkelig hårdslående, voldsom diss, og det er jo bare vildt, altså fordi Kendrick Lamar plejer ikke at lave klubhits, nu laver han så en, og den bliver voldsomt succesfuld, og det er en, hvor han disser Drake. Han overgår Drake i clubhits. Drake, som ellers om nogen ligesom har lavet clubhits, hvor Kendrick Lamar mere har været kunstneriske hits, og egentlig ikke været særlig gode til at lave clubhits. Så han har hvad kan man sige, slået Drake på hans banehalvdel, på hans hjemmebane. Så det virker så overlegent, med mindre man selvfølgelig abonnerer på det her, hvad kan man sige, perspektiv, som Questlove, som også er en stor stemme inden for hiphop. En, hvad kan man sige, hiphop-kommentator. Jeg ved ikke, hvor meget musik han laver. Han er i hvert fald sådan ex-musiker, om ikke andet, hvis ikke han stadig laver musik. Han laver musik for det her rap-band Roots. Men i hvert fald så mener han ikke, at der er nogen vinder her. Men altså, det er i hvert fald, ja, det var sådan kort og godt det nyeste inden for rapverdenen af, hvad jeg har fanget. Ja, det var bare lige det, jeg vil sige.